Velkommen til Bosch Beton. Vi forsyner Nordvesteuropa med de mest bæredygtige støttemursløsninger. Med vores familievirksomhed gennem 2 generationer har vi mere end 50 års erfaring, og vores kunder er garanteret en professionel og ikke mindst en behagelig og ærlig rådgivning med mennesket i centrum. Vi leverer små og store skræddersyede støttemursløsninger til landbruget, industrien og infrastruktursektoren. Det hele tager udgangspunkt i kundens behov. Ved at gennemtænke det med vores kunder, når vi sammen frem til en bæredygtig støttemursløsning til et hvert projekt. Vores ingeniørafdeling designer støttemurskonstruktionerne ud fra de ønskede konstruktionsmæssige egenskaber og med et minimalt forbrug af råmaterialer. Hermed sparer vi materialer og emissioner uden at gå på kompromis med kvalitet, sikkerhed og funktionalitet. De råmaterialer, der kræves til produktionen af vores betonmure, er nøje udvalgt på baggrund af en cirkulær tankegang, så genbrug i høj kvalitet altid er muligt. Vi er fleksible, når det gælder opbevaring og forarbejdning af alternativ og genanvendte råmaterialer. Armeringsstål bruger vi kun, når det er nødvendigt. Stålet bliver bugget og samlet af vores egne maskiner, hvilket gør, at vi kan tilbyde optimal fleksibilitet. Vores produktionsmedarbejdere nyder godt af en strømlinet produktionsproces, der garanterer et sundt og sikkert arbejdsmiljø. Og brugen af kvalitetsmaterialer betyder, at støttemurene er særdeles formstabile og i meget høj kvalitet. Med en konstant lagerbeholdning på mindst 7.000 støttemure er vi altid klar til at levere hurtigt, når som helst og hvor som helst. Sammen med vores transportør sikrer vores logistikafdeling og vores interne projektassistenter, at vi er en pålidelig byggepartner til et hvert projekt. Bæredygtighed og innovation er en del af vores DNA. Vi optimerer vores betonformler løbende med det formål at nedbringe cementandelen yderligere og arbejde hen imod en cementfri generation. Hermed stræber vi efter at minimere vores eget og vores kunders miljøaftryk mest muligt. Derudover genererer vi vores egen energi og bruger udelukkende regnvand i vores produktionsproces, og vores anlæg er gasfrit. Hos Bosch Beton bygger vi sammen med vores partnere en grønnere fremtid.